I går, der stod Jan jo ind foran og bløbte det fede lyr, så jeg for så. Hvad? Så jeg kan se noget, som bliver filmet på fanden. Nej. Ja. Hvad er det? F-man er deroppe, basser. Hvad? Hvad? Basser? Ej, for satan, I ser gode ud. Det er vant til at tage kage og biler af det, der ikke er altid. Det er jo den her. Jesper, han har købt en rusten balje. Ja, det er jo lige godt grovt. Så ser du, når du får vippet ned af ladet, der er så ikke nogen brug til. Nej. Need to panic. I got a stick and won't jump automatic. Compatible, created in the attic. We are.